taget over lige før? Nej, men der kom 2 mænd. Sådan. Hvor er du? Vi har din søn. Jeg er ikke nogen søn. Vi har din lillebror. Fuck! Hvad har jeg gjort ved ham? Vi har ham i Randers Regnskov. Du har 5 minutter. Fuck! Så gør vi det. Så bare sæt dig over det, fordi så skal du være med en ting senere ud af det. Undskyld mig. Har I set min lillebror? Her finder han dig aldrig. Fuck! Jeg har kun 3 minutter. Haha!